Velkommen til dig, Sam Jalai. Tak skal du have. Håber jeg er rigtig udtalt. Du er advokat, og så er du af iransk afstemning, kom hertil som politisk flygtning i 84, hvis nok. Og så er du med i sådan et netværk, eller hvad skal man sige, for eksiliranere. En forening. Det er næsten rigtigt. Det er den største modstandsorganisation, der er etableret siden revolutionen i 70. Modstand mod præstestyret? Jo, altså vores mål er at indføre sekulært demokratisk system i Iran, eller det vi kalder Danmark, og hvor det er fri valg, og det er ytringsfrihed, forsamlingsfrihed, foreningsfrihed, ligestilling mellem kvinder og mænd. Så det er det langsigtede mål. Nu skal vi lige tale om atomaftalen her. Vi hørte en masse glade landsmænd af dine sige, at de er glade for det her nu, let at presse forhåbentlig. De glæder sig til, at de her sanktioner endelig forsvinder. Er du enig i, at den her aftale faktisk er god for det iranske folk? Fuldstændig. Først og fremmest er jeg utrolig glad for almindelige iranere, fordi sanktionerne har først og fremmest ramt den almindelige iraner. Det er jo ikke nogen tvivl om, at sanktioner har ført til, at iranerne har oplevet en voldsom prisudvikling, hvor deres købekraft er blevet betydeligt forringet. Det gælder særligt dagligvarer som mad og medicin. Særligt medicin har der været mange på. Og det er jo klart, at de har haft svært til at få det til at løbe rundt. Oftest har iranere har været nødsaget til at have 2-3 jobs til at få mad på bordet og få en økonomi til at køre. Så det er jo først og fremmest de almindelige iranere, der bliver straffet af sanktionerne. Derfor er jeg utrolig glad for deres vegne. Og nu bliver det så udfaset løbende, men der er også meget høje forventninger til, hvad det så kommer til at betyde i iranernes dagligdag. Tror du, de har for høje forventninger til, hvor hurtigt der kommer flere penge, flere varer på hylderne, flere arbejdspladser? Og nu er iranerne utrolig ambitiøse og meget veluddannede og flittige, men også tålmodige folkefærd, vil jeg sige. Det er jo ikke nogen tvivl om, at de har et håb, og de er optimistiske. Og globale investorer vil aldrig opleve lignende mulighed igen, hvis du spørger mig. Det er et kæmpe stort land. Det er over 80 millioner indbyggere og kæmpe potentiale til at investere. Det eneste, der mangler, det er udenlandsk kapitalinvestering. Og det vil med tiden skabe arbejdspladser og derfor også bedre indkomst og bedre økonomi. Man skal jo ikke tage fejl af, at det er jo kæmpe sejr for præstestyret, det her. Jeg var jeres konkurrerende kanal her for 2 år siden i forbindelse med netop atomaftalen-forhandlingerne, og det sagde jeg den største diplomatiske sejr for dem i 37 år. Jeg vil godt vende tilbage til det med præstestyret senere, men lige blive ved det her, du siger, internationale investorer står på spring. Virksomheder vil gerne ind i det her store land med et stort marked. Det ved du lidt om. Du er i kontakt med nogle af de danske virksomheder, som selv har de ambitioner. Hvad er det, der pågår lige nu? Jamen, inden for de sidste år har jeg bistået og fortsat bistået danske virksomheder, som investerer og gør forretning i Iran. Og det er klart, at hvis man ser det med danske briller, og det er den danske side af mig, er jeg jo også glad, fordi at virksomheder inden for fødevarebranchen, inden for telekommunikation og finansielle sektor, det vil have kæmpe markeder at få adgang til. Og det er jo et marked, hvor består af 60-65% af befolkningen mellem 20 og 30 år. Og utrolig vestlig orienteret, om man vil tro det eller ej. Men iranere er meget værtslige og meget vestlig orienteret. En ting er, hvad man læser eller ser i medierne. Men det er jo ikke nogen tvivl om, at det er et kæmpe marked for ikke alene danske virksomheder, men også andre udlandske virksomheder. Men nu er det jo først og fremmest et skridt, der er taget af sikkerhedspolitiske hensyn. Så kan det med eksport og handel komme som en positiv bivirkning. Rent sikkerhedspolitisk og fredelighedsmæssigt, om man så kan sige. Hvad betyder sådan en aftale så for Vesten, som du ser det? Hvad får vi ud af den? Jo, men jeg har jo hele tiden sagt, og inden for de sidste 2 år, det har jeg sagt hele tiden, at den her aftale bliver indgået. Det var jeg slet ikke tvivl om, fordi det er både i stormagternes og præstestyrets interesse. Præstestyret får cementeret deres magt ved at demonstrere, at vi er taget tilbage af det internationale samfund og bliver en magtfaktor, fordi de er allerede en magtfaktor i Mellemøsten, som man ikke kan komme udenom, uanset om israelerne eller Saudi-Arabierne ønsker det, eller kan lide det eller ej. Men i kampen, i Irak og Syrien, og særligt i kampen mod islamisk stat, er de jo utrolig aktive. Og eneste land i regionen, der rent faktisk har støvler på landjorden i kampen mod islamisk stat. Men må selv du, som så er modstander af præstestyret, erkende, at de gør det faktisk meget godt med at lande sådan en aftale her med at indgå i en alliance mod IS, at det faktisk er et styre, som lige nu gør nogle gode ting for landet? Det er klart. Uanset hvad man politisk modstander eller ej, så er det jo reformisterne, der har vundet sejr i den her kamp. Imod det konservative, som ønsker meget at lukke land og ikke har været tilhængere af forhandlinger med stormagterne, særligt den store satan USA. Så jeg må sige, at den del af styret, som består af reformisterne, de har gjort det godt. Og jeg hilser enhver reform og
enhver, hvad skal man sige, åbning af den stramme styre, der har været velkommen. Det gælder med tiden forhåbentlig også for den iranske befolkning. Det er jo klart, at aftalen vil jo ikke automatisk føre til demokratisk styre eller demokratisk system, som vi kender det af Vesten. Men jeg har da jo forhåbning om, at med tiden, at det vil også gradvist åbne sig op. Men mit håb om, hvad skal man sige, min ambition og den indsats, jeg sammen med andre laver, det er jo at få med tiden indført et demokratisk, sekulært system, som vi kender i Danmark, med reel ytringsfrihed og overholdelse af menneskerettigheder. Men når nu præstestyret har taget de træk, de har de seneste år i forhold til internationalt samarbejde, senest med den her aftale, bliver det så ikke sværere og sværere at overbevise iranerne og det iranske folk om, at en anden styreform vil tjene dem bedre? Jeg er slet ikke i tvivl om, at de iranske folk vil have et andet styre. Det så vi også i 2009 med den grønne opstandelse, grønne bevægelse. Der var mange, der kan lide at tale om arabiske forår, men det var faktisk iranerne, der startede opstandelsen mod, hvad skal man sige, totalitært regime, som vi kender i Mellemøsten. Men de blev jo slagtet, og det så vi jo. Millioner på gaden. Men det er jo stadig mange politiske modstandere, som bliver fængslet og tortureret, og vi ser også eksplosion af antallet af henrettelser. Men jeg hilser stadigvæk den her gradvis åbning meget velkommen, og jeg ser tegn på, at man gerne vil åbne op, og det er også til fordel for den menige iraner. Jeg har hele tiden sagt, at det nytter ikke noget, også for Vesten eller eksiliraner eller andre råber op. Hvis det skal ske et skifte, eller det skal ske ændringer, så er det først og fremmest i Iran, det skal ske af den iranske befolkning. Det er dem, der simpelthen skal tage skridtet. Så du bifalder sådan set dit træk, der kommer fra pressestyret, selvom du ikke billiger styreformen. Men hvad med den mistanke, der retter sig fra flere sider, for eksempel fra den israelske side, om at den her aftale vil ikke blive overholdt, og egentlig så prøver Iran bare at lulle hele verden i søvn, mens de sådan nedenunder dækker den her aftale alligevel vil udvikle atomvåben. Deler du den mistanke? Nej, jeg vil sige, jeg kan godt forstå, at Netanyahu er meget skeptisk, og det er jo klart, at retorikken har været meget hård de sidste 36-37 år med Israel og Iran, og altså særligt pressestyret. Men jeg vil sige, at the end of the day, så er der en meget, meget god aftale. Nu har vi gået detaljerne igennem, men hvis vi ser på, at de skal reducere antallet af centrifuger til uranberigelse med 2/3, og de skal destruere 98% af deres berigede uran. Og FN-inspektørerne får ubegrænset permanent adgang. Dog med et varsel. Ja, våbenembargoen gælder 5 år, og raketteknologien gælder i 8 år. Så jeg vil sige, at alt andet lige, den her aftale er et skridt i den rigtige retning, hvis du spørger mig. Og det gjorde jeg, og tak fordi du gav dit besøg med, fordi du kiggede forbi. Tak skal du have.